denne video, den er faktisk lavet til alle dem, der gider at sidde og bruge deres tid på at følge med i en skør familiens liv. Det her, det er familien Paustian. Min mand, Sten Paustian, Olivia Paustian og Monica Paustian. Vi er faktisk på vej til Skagen nu, men det er så en anden historie. Historien bag det hele, det er, at jeg har en ret eksperimenterende datter, Zip Olivia, som rigtig gerne vil eksperimentere på YouTube. Hun vil rigtig gerne filme sig selv, hun vil gerne lave nogle sjove videoer, hun vil gerne det ene og det andet og det tredje. Det gør mig, jeg er også min mand, i særdeleshed ret urolig, fordi vi ved faktisk ikke, hvad det er, hun foretager sig på YouTube. Og vi har flere gange sagt til hende, Olivia, vi vil ikke have, at du lægger nogle videos ud, fordi vi synes ikke, du er gammel nok til at passe på dig selv. Mange gange har min mand, Sten Paustian, slettet en hel masse video, men af et eller andet årsag, så popper der nogle nye frem, fordi Olivia, hun er åbenbart ikke helt færdig med at filme sig selv. Derfor har vi faktisk sammen besluttet, at vi bliver nødt til at komme det til livs. Hun vil gerne eksperimentere. Der er ikke noget at gøre. Det er fremtiden. Så fra nu af og til en uvist fremtid, så vil vi simpelthen gøre det, at vi laver en ny video, ny eksperiment. Den bliver kaldt familien Paustian. Vi håber at lægge en hel masse sjove video ud, men også være med til at fortæl vores datter, hvordan man egentlig begår sig på nettet, hvad det er, man skal passe på med, hvad skal man være forsigtig med, og hvad er egentlig okay at lægge ud. Vi synes, hun skal have den støtte og den vejledning for voksne mennesker, så ikke hun for det første bruger et sprog, som er upassende, og for det andet udleverer sig selv på en upassende måde. Ja, så var det, vi er på vej til Skagen. Jeg ved ikke lige, hvorfor det kom til mig, at vi skulle starte i Skagen, men det gjorde det bare. Jeg håber, at I kommer til at følge lidt med i vores liv. Det her, det er i hvert fald en oplagt mulighed. Og ja, vi ses.